alle sammen, og velkommen til mit Aspenworld. Og velkommen til Aspens rejseguide afsnit 5. Det her afsnit kommer til at omhandle flyveturen, men jeg kommer også ind på mellemlandinger, og hvis man nu skal mellemlande under sin flyvetur, hvordan man lige håndterer det. Fra man går ombord på sådan et fly til at man lander igen, det er simpelthen så uforudsigeligt og meget, meget kaotisk på sådan en tur, fordi der er rigtig mange ting, man ikke helt ved, men der er også rigtig mange ting, man kan planlægge sig ud af, så det bliver lidt mindre stressende og lidt mere forudsigeligt. Jeg har tre ting, som jeg tænker er noget af det, man kan planlægge sig rigtig godt ud af og kan gøre det lidt nemmere. Det er, hvor man skal sidde hen i sådan et fly, og hvad gør man med mad, og hvad med underholdning på flyveturen. En af de ting, der er rigtig, rigtig stressende for mig, det er, hvor jeg skal sidde hen i sådan et fly. Fordi et fly, det er et sanse overloadet sted, fordi man sidder tæt, der er mange mennesker på et meget, meget lille rum. Folk lugter, dufter forskelligt, folk trækker vejret forskelligt, folk agerer forskelligt, folk er meget mere sådan larmende, eller man kan sige, fordi man bare sidder mere tæt. Så har man en foran sig, som lige tænker, om jeg skal lige sove, så læner de sædet tilbage, og så har du næsten et andet menneske på skødet af dig. Så en flyvetur er bare rigtig, rigtig stressende. Men det der med, hvor man sidder henne, det synes jeg er rigtig, rigtig rart at have styr på forhånd. Og man kan jo bestille pladser i flyet mod et lille beløb. Og det lille beløb, man betaler for det, det synes jeg er rigtig, rigtig godt givet ud. Det giver mig en kæmpe sikkerhed, at vi betaler for, at jeg ved, hvor jeg skal sidde henne. Hvis vi bare skal flyve en kort tur, som for eksempel halvanden time for eksempel til London eller sådan noget, så kan jeg bedre abstrahere fra det og ligesom sige, okay, vi sidder et eller andet sted. Men skal jeg for eksempel til Gran Canaria, hvor man skal sidde i flyet i 5 timer, der er det rigtig, rigtig vigtigt for mig, at jeg ved, hvor jeg skal sidde henne i det her fly. Jeg ville også synes, det var rarest, hvis vi har bestilt pladser, hvis vi skal flyve til London for eksempel, som kun er halvanden time. Og det gør vi også. Men jeg ved jo også godt, at det ikke er alle, der har så mange penge. Men for mig er det nogle gange det, man kan betale sig fra, der giver en kæmpe sikkerhed. Så jeg vil hellere rejse mindre, og så betale de få ting, det så er, der kan give mig en kæmpe sikkerhed. Som for eksempel at få bestilt pladser i flyet. Nogle flyselskaber, der er det faktisk gratis at selv vælge pladser, og andre er det ikke. Det er sådan lidt, hvad for nogle flyselskaber det er, man rejser med. Men i hvert fald, jeg vil anbefale at give det lille beløb, det koster at placere sig i flyet. Fordi når jeg ved, hvor jeg skal sidde i flyet, så giver det mig sådan en mere tryghed. Fordi så ved jeg, hvad jeg sådan kan forvente omkring mig. Hvor meget jeg har sådan foran mig, og hvor meget jeg har bag ved mig, og hvor tæt omkring mig. Og hvad jeg sådan kan forvente, hvem der sidder ved siden af mig. Er det en, jeg kender, eller er det en fremmed? Hvem er det, jeg skal sidde ved siden af? Skal jeg sidde i midten? Skal jeg sidde ved gangen? Skal jeg sidde inde ved vinduet? Og alle de ting, der kan jeg sådan ligesom bare få styr på, bare ved at betale et lille beløb, så har jeg den tryghed. Jeg ved, det er min mor, der skal sidde ved siden af mig. Det er sådan og sådan og sådan. Jeg sidder helt om bagved ved toiletterne, eller hvad det nu kunne være. Når jeg flyver sammen med mine, når vi er flået på ferie, alle fire, altså mig, min mor, min far og min storebror, og der har vi gjort det, at jeg har siddet sammen med en ved siden af mig, og så har der siddet to bagved, fordi så vidste jeg, hvem det var, der var bagved, og så sad der et barn, der lige havde lært at strække fødderne helt ud, eller benene helt ud, og lige kunne ramme i flyset hele tiden, og det er bare rigtig, rigtig stressende. Eller sådan en, der sidder, der kører sådan deres spor op og ned. Og det kan jeg jo få styr på ved, at vi betaler os fra, og ved, hvor jeg skal sidde hen. Og hvem jeg har bag mig også. Fordi foran, det kan være rigtig, rigtig træls, hvis det er en anden, der synes, han eller hun skal sidde og sove hele turen, og skal lægge det der sæde tilbage. Og man nærmest tænker, du sidder på skødet af mig. Men ved jeg det, så er jeg mere sådan forberedt på det. Og som regel siger vi også til dem foran os, jeg er autist, så om de vil lade være med det, fordi det stresser mig rigtig, rigtig meget. Og nu er der jo ikke super meget plads i sin fly i forvejen. Og det er jo meget, meget individuelt, hvor man gerne vil sidde her i fly. Jeg har min klare præferencer, og så er det også godt at få en afklaring på, jamen hvor er det egentlig henne, jeg sådan gerne vil sidde, hvor er det egentlig mine klare præferencer, de er henne. Fordi det gælder jo om at få den bedst mulige plads i sådan et fly. Fordi som sagt, et fly det er jo et sanse-overloadet sted, hvor man bare får indtryk ind med indtryk med indtryk med indtryk. Så hvis man lige kan putte det en lille smule ned og få gjort det lidt mere overskueligt, så kan det gerne være en klar fordel. For mig der hjælper det rigtig meget, hvis jeg sidder ved vinduet og ved, hvem jeg har bag mig. Det er lidt svært, når vi rejser 2 mand, fordi jeg kan også bedst lige at vide, hvem jeg har på siden af mig. Men altså, når vi for eksempel rejser alle 4, så splitter vi os lige op og siger, at 2 foran og 2 bagved. For så har jeg styr på, hvem jeg har på her til siden, og hvem jeg har bagved. Fordi jeg vil ikke have det særlig godt med at skulle sidde ved siden af en, jeg ikke kender i sin fly. Det kan jeg lige så godt sige, jeg synes, det vil være rigtig, rigtig svært. Eller sidde ved gangen, hvor folk ikke går forbi. Jeg kan bedst lige at sidde ved vinduespladsen, fordi så føler jeg mig mere tryg, fordi så er der ikke også et sansestress til den ene eller den anden side, hvor man nu sidder hen i forhold til flyet. Så kommer der jo det her med mad. Altså, hvornår får
man mad på det her, den her flytur? Og hvad hvis jeg nu ikke er sulten, når vi så får mad? Og hvad nu hvis den mad, der kommer, det er noget, jeg simpelthen ikke kan spise lige nu, fordi jeg er så stresset, så alt det der med alle mulige konsistenser blandet sammen, det kan jeg ikke overskue, fordi jeg vil godt ærligt indrømme at sige, jeg er ekstrem konsistenskrisen, især når jeg er stresset. Så er der meget, meget få konsistenser, jeg kan klare, og jeg skal gerne vide, hvad det er for nogle konsistenser, jeg forventer at proppe i min mund lige om lidt. Og det er sådan nogle tanker, der popper rigtig meget op ved mig, det er, jamen hvad er det egentlig for noget flymad? Fordi flymad, det har jo lidt ry for ikke at være det mest lækre mad, og det får man, man får det jo også på et tidspunkt. Og man kan jo ikke selv bestemme, om man er sulten på det tidspunkt eller ej. Og nogle gange så kan man også være mega sulten, inden man får det mad, og så bliver man sådan lidt urolig omkring, jamen hvornår får vi maden? Og man ved ikke, hvad man får, man ved ikke, hvornår man får det, og det er bare nogle ting, der i hvert fald for mig er ekstremt stressende. Det vi gør, når vi rejser, det er, at vi har enten en madpakke med, eller vi køber en sandwich i lufthavnen. Fordi så har jeg styr på, hvad det er, jeg får at spise, og jeg kan spise det, når jeg bliver sulten. En god idé har jeg fundet ud af, det er at spise før alle andre får deres mad, sådan cirka, eller efter. Fordi hvis man spiser samtidig med alle andre, så kan jeg lige så godt sige, at der er meget mere larm i et fly, der er mange flere lugte i et fly, og der er meget mere sansestress inde i sådan et fly. Så jeg vil anbefale at spise, når ikke alle andre spiser. Fordi der er bare mere larm i fly, fordi normalt der sidder folk jo inde og sover eller læser eller sådan noget, så er der mere stille. Men når der kommer mad, så vågner folk jo ligesom op og får det der mad. Og det vil sige, at hele flyet er vågen på én gang, og det vil sige, at der er mange flere lyde og meget mere lugt, fordi maden lugter jo. Derfor spiser jeg altid, når alle andre ikke spiser, fordi jeg kan simpelthen ikke overskue det. Og i forvejen, så er det rigtig, rigtig svært for mig at spise, når vi rejser, fordi jeg ikke kan overskue det, fordi jeg er så stresset. Jeg ved, jeg bliver rigtig stresset på den her tur, men jeg ved også godt, at jamen, på flyet, hvis jeg har planlagt det her mad, jeg får, og jeg kan spise det, når jeg har lyst, og jeg kan faktisk også til det tidspunkt og sige, jamen her vil jeg spise min mad, fordi jeg godt nok ikke sulten, fordi jeg kan ikke mærke efter i min krop lige nu, fordi jeg er så stresset, men der skal jeg spise den, så jeg ved, jeg får noget at spise. Så ved jeg i hvert fald, at jeg får noget mad i løbet af hele rejsedagen. Vi skal som regel gerne over de der 2 timer på en flyrejse, før jeg egentlig får spist noget i flyet, fordi ellers så synes jeg bare, det er for stressende, fordi man når nærmest kun lige at komme op i luften, og så skal man ned igen. Så er det der med, hvad man skal få tiden til at gå med. Nu tager jeg lige et eksempel her. Hvis man skal flyve til Gran Canaria, så skal man flyve i 5 timer. Og 5 timer, det er lang tid at sidde i et fly og ikke vide, hvad man skal lave. Så jeg gør altså det, at jeg ligesom tænker igennem inden, jamen hvad er det egentlig, jeg gerne vil have tiden til at gå med, og så pakker jeg min håndbagage efter det. Jeg pakker som regel for meget i min håndbagage, men jeg har det også sådan, at jeg vil hellere pakke for meget, og så vide, at jeg har noget at lave, der giver mig en ro, så jeg ikke sidder og bliver mega stresset over ikke at have noget, jeg kan lave, der giver mig ro, og at jeg så har tænkt, jamen det skal være på mobil, og så går min mobil død for strøm, og så stresser jeg over det, og så har jeg ikke den der nogenlunde indre ro, og kan få nogenlunde kontrol over min krop, og derfor så har jeg det sådan, at jeg vil hellere pakke for meget, og så vide, at jeg kan få en ro ved at lave et eller andet, eller få en ro, men jeg kan i hvert fald få en koncentration ned på noget, jeg kan lide at lave, end at stress over ikke at have noget at lave, eller at min telefon er gået død for strøm, eller et eller andet, så jeg har sådan de der plan B løsninger, at jeg ikke bare tænker, at jeg skal så spille på min telefon, for det tror jeg ikke, den kan holde til i 5 timer. Så det er sådan rigtig godt at lave de her plan B løsninger. Jamen, det er hellere at have 5 ting, man kan lave, end 1 ting, og så går det galt, og så kan man ikke lave det, og så sidder man i 4 timer og har ikke noget at lave, og bliver rigtig, rigtig stresset over det. Jeg håber rigtig meget, at I kunne få noget ud af den her video, og I fik nogle tips og tricks til, hvordan man kan planlægge og gøre det nemmere med sådan en flyvetur. Og hvis I har nogle spørgsmål inden omkring flyvetur eller mellemlanding, så skriv meget gerne en kommentar, så vil jeg gøre alt, hvad jeg kan for at få svaret på det. Og hvis I snart skal ud at rejse, håber jeg, at I får en super god rejse, og får en god flyvetur og en god rejsedag derned. Og så håber jeg bare, at I kunne lide den her video, og hvis I kunne, så må I meget gerne give den et like, for så ved jeg, at jeg har lavet en video, I godt kunne lide og kunne bruge til noget. Og så må jeg også meget gerne trykke på abonner, og så ses vi bare i min næste video. Bye!